Go! And I say you help. Så er der kommet noget til sidst. Ellers skal sige så... Nu er vi i gang med at falde op. Åh ja, altså. Så efterlægte. Vi får for det. Jeg har det. Det er så sørgeligt. Og folkens, jeg spiser pølsehorn. Man kan slet ikke sige det, det er bare en slået ting, Mads. Så nu må du tage dig sammen. Wow. Mads, der er en ting, jeg tror ikke på at forklare. Den ene går til højre fra starten, bagefter går den til venstre. Derfor skal du først hoppe den ene side, og hvis du så bliver med hoppe til den side, du går på den næste del, så prøver du hele vejen ud over. Jeg går den fra den lille Den der grønne lille, ikke også? Det hvor man skal op på den lille, der står sådan en grønne i vejen, ikke også? Den er sygt svær. Det er den sværeste, jeg har prøvet næsten. I går klarede jeg den næsten. Shit. Jeg tager drømmen derude. Jeg fandt igennem hele banen. Jeg er på stage 11. 111. 11 da. 11 da. Au. Jeg kan ikke lide, at den dør. Jeg må lige tage mig sammen. Ja, Mads, det er altså lige foran YouTuberen. Der er mit, YouTube-videoer. Jeg går nok dårligt til grammatik i dag. Og Mads, jeg har fundet enden. Tror jeg, der. Nej. Jeg er tilbage til den første gang, jeg skulle gå igennem det der, hvor man er gråt sort. Nu ved jeg bare så min anden ting, der kører blablabla. Det er også den der røde, grønne cirkler, man skal hoppe på, ikke også? Den er helt vejen tilbage til, fordi jeg har hoppet ud over kanten. Nu skal man kravle op af det der blå metal, hvor der er grønne ting på, man kan dø af. Og lige lidt kommer derhen, hvor man skal... Nej, det er der, hvor jeg er lige ved. Det er længere end uden mig. Du har tabt håret. Hvad? Så du, jeg har tabt mit hår? Ja, jeg kigger på dig. Kan du se mit hår? Så samle det op. Smid dit eget hår, samle dit hår op. Så får du dit yndlingshår, hvor jeg så gerne vil have. Det er der, hvor du sagde, jeg vil aldrig nogensinde. Ja, hvor jeg sagde, nej, er det ikke bare pænt, så sagde jeg, jo, jeg beholder det her for evigt først, og sagde, nå, Mads, der er bare én ting på det med det. Hvis du dør en gang, får du det aldrig tilbage overhovedet. Eller hvis du går ud og spiller. Og så bliver jeg sådan, nej. Derfor Mads, jeg kommer selvfølgelig, habla. Drej. Nå. Guys, så pause lige videoen, indtil jeg klarer den her. Lige nu. Jeg kigger igennem det røde, så. Guys. Mads, er det snyd, hvis jeg kan gøre sådan, jeg ved hvilken en, man skal gå igennem, og hvilken en, man ikke skal gå igennem, fordi jeg har faktisk... Nej, det er jo ikke snyd, hvis du kan gøre det. Jamen, jeg har et papir ved siden af mig, hvor der står alt det, for en, man skal gå i rækkefølge med grøn, rød, grøn. Ja, det var så ikke det, der var rækkefølge, men nærmest den rækkefølge. Nej, pis. Stage 126. Jeg er ved stage 75. Stage 128. Hvorfor falder jeg hele tiden ned? Det der kan jeg ikke lide. Stage 129. Stage 12. Jeg hader det spil. Hvorfor? Skal vi også spille et andet spil? Hvorfor? Halleluja, røde kobolde, røde kobolde. Stage 330. Og stage 31. 130. Har du prøvet det? Jeg er så tæt på at klare den her lorte stage. Den er ikke engang så svær. Jeg ved ikke, hvorfor dør den her. Jeg er blevet med. Jeg kan ikke se, hvor du er. Nå, det er det. Er du helt nede på de der sort? Nej. Hvorfor? Nå, så er det en anden, jeg lige kiggede på. Jeg tænkte bare sådan, what? Det er sådan nu. Okay, hvis det kun er ved stage 2 eller noget. No! Jeg var så tæt på at klare den, ikke også? Så går jeg ned og dør. Hvad jeg synes, at du respawner, ikke også? Så prøv at kigge op. Okay. Hvordan var det nu, man kiggede op? Hvis du klikker højre klik, kan du gøre sådan med skærm, så kan du kigge op af. Ja. Kan du se en eller anden, der går på en metal? Fuck dig. Hej så Mads.
Skal jeg ned til dig? Jeg kan godt nå det. Ja. Nej, jeg kommer til dig. Jeg kommer til... Wait. Hej Mads. Er du sammen med mig? Ja, jeg er sammen med dig. Hvor er du? Ja. Lad mig lige se, hvordan du klarer den der. Jeg er klar over, hvordan den her er. Det ved jeg godt. Jeg er bare blevet til nu. Se, jeg kommer hele tiden til at hoppe, når jeg kommer op i de Det er der. fordi, Mads, lige snart du kravler op her, ikke også? Så skal du stoppe, inden du kravler ned, fordi så stopper din mand også før jeg. Men det ved jeg godt, når jeg hopper også. Og Det er derfor dør. Jeg på væggen. Jeg kan til at... Jeg kommer også til at dø. Jeg kommer til at gå helt op i toppen, så har jeg gaze slip, og så kan jeg kunne se dig hoppe ned over. Du døde nærmest lige. Jeg pauser lige. Land går væk fra mig. Okay, jeg kan holde tilbage nu. Den går en væk. Og jeg er klar. Guys, jeg skal ikke. Så klarede jeg den. Jeg har lige ved det. For at være helt ærlig, så klarer han den altså ikke. Jeg gik hele vejen hjem på, som det har tog også flere timer for at komme over på at bare hjælpe ham. Ja. Siger det. Det tog også et par timer for at faktisk kunne hjælpe ham. For at den tage den ene. Så nu kan jeg bare se, hvor dårlig han er. Ja, det er så løgn. What? Hvor Jeg hopper ned op fra lige nu, fordi det hedder firkanter deroppe. shit. Ja, Mads. Nu må du tage os sammen. Mads. Ja, okay, det var så heller ikke, men jeg kommer til at hoppe 2 gange. Er det din lillebror, der er sur, eller hvad? Nej, han der er bare. Jeg lukker Ja, lige døren. jeg har allerede kommet forbi den her på first try. Det gør jeg også før. Er hvad? First try, første gang, der kommer over på den stage, du er på lige nu. Den er sygt svær, synes jeg. Nej. Så skal du bare se den lige ved siden. Se! Jeg døde igen. Jeg kan ikke Ja. finde ud af at komme over den. Efter den der, så kommer der, hvor der er en hel masse bolde. Mini-bolde, hvor du skal hoppe på. Det kan jeg bedre lide. Jeg er klar over, svært det er. Jeg er død på første hug. Jeg kan ikke engang hoppe. Hvor er du så på det? Nå, nu ved jeg bare taktikken af der. Guys, jeg pauser. Jeg er gerne med at lave video. Guys, jeg prøver lige igen. Det tager alt for lang tid det her. I skal lige se det. I skal lige se, hvor pro jeg er. Okay, Mads, jeg kunne gå. Jeg nåede lige at gribe fat i den sorte klods. Det er dit problem, Mads. Jeg er allerede her. Prøv at se. En hel masse små borger. Nå, Hvad ja, er det okay. problem, der hoppede op på min fjæs? Jeg var heldig, der var en bold under mig. Mads, hvad er det problem? Jeg står på den anden ende af den her. Det er fordi, du lige hopper ned eller et eller andet. Nej, det gør jeg ikke. Jeg tog lige den her bane. What? Er det rigtigt? Ja. Det var godt, at jeg ikke engang får uploadet videoerne endnu. Jeg har startet, men jeg har ikke uploadet dem. Fordi jeg lige er kommet hjem. Nej! Han er så noob. Kan du prøve igen? Lad os se. Jeg vil gerne se, hvordan det går. You fail. Hej, Mads. Jeg får ikke forbi dig. Jeg så det godt. Jeg dør hele tiden, guys. Jeg pauser videoen. Så! Jeg klarede den endelig, guys. Okay, hvad skal man der? Du skal prøve at gå så langt ned som muligt, så du kan få ud over kanten. Så vinder du. Jeg ved ikke, hvad det der går ud på. Det gør jeg for det meste. Hej, Mads. Hvad skal man der? Det kan være det her. Langsomt gående. Ja, det der er ikke snyd. Det er slet ikke, fordi du er ved at ramme det blå. Ja, det var snyd. Det der var det ikke. Nej, det var meningen. Jeg hopper her. Hej. Jeg tog det samme sted som dig. Det er fordi, man skal ikke hoppe så langt. Det ved jeg godt, men skal over til den anden og så hop. Jeg døde. Jeg døde. Ja, Mads, jeg smider noget hår til dig. Vi ses, guys. Og 3, Ja. 2, 1, cheer.